Det er down, det er sikkert. Det er bare... Man skal ikke for langt indover her, så man kommer ikke rigtig nogen vej. Nej, man kommer virkelig hurtigt ned også. Der er bare to. Herfra der ville man kunne overleve faldet. Nej, han gør det. Han lander på et højt plan. Og det bliver trykket. Så er der vent rundt. Han gør det rigtigt, han trækker bare den ind. Lækkert. Det er ikke slag. Det var ikke bare.